Sebastian. Hold da fest, hvor kan du plaske, hva'? Også med hænderne. Det er da koldt. Det er koldt, Sebastian. Ja, det er det der sted, der er ad. Nej, der skal du ikke gå ned, skatter. Du gør det alligevel. Ej. Kom. Kom, Sebastian. Inden du falder. Kom, skat. Kom. Hold mormor i hånden. Ad, Sebastian. Det er virkelig ulækkert, det der. Så, den vej. Den vej. Sebastian, den vej. Hej. Okay. Det er Majas mor. Hold da tog. Hej, du så det slet ikke? Nej. Ja. Sebastian. Ja. Det er rigtigt, det er mormor. Og det er Sebastian. Ja. Ja, du går, ja. Ja, der er også vandpytter. Hvor skal du hen? Vi skal op til bedstefar. Ja, det er forkert vej. Sebastian! Sebastian! Kom! Kom!